damer og herrer, velkommen til min juleklænder fodboldquiz 2023, som simpelthen bliver, hvor nogle af mine venner over hele december kommer til at konkurrere mod hinanden med deres fodboldviden. Og vinderen vil altså i sidste ende vinde 2.000 kroner, mens andenpladsen vil få 500 kroner. De seks deltagere, som kommer til at konkurrere mod den store præmie til sidst, er følgende. JK, Kraus, Bækkelund, Klaas Kejlekongen, Quack og Møns. Og måden, de kommer til finalen på, det kommer til at fungere følgende. De alle starter altså ud med at få en individuel video hver, så bliver smidt ud på kanalen mellem den 1. til den 12. december. I den individuelle video vil de altså få et point for hvert rigtigt svar, de giver. Efter det vil de få en sidste chance for at få nogle point i gruppespillet, og det kommer til at foregå i en duelvideo. Duelvideoen vil blive matchet op følgende med, at førstepladsen selvfølgelig møder 6. pladsen, andenpladsen møder 5. pladsen, 3. pladsen møder 4. pladsen. Og vinderen i den video får altså ekstra 5 point på kontoen. De videoer vil blive smækket ud mellem den 13. til den 18. december. Efter det er gruppespillet altså færdigt, og top 4 går så videre til semifinaler. Semifinalen vil blive postet mellem den 19. og 22. december. Og det vil igen foregå i et format, hvor de skal konkurrere mod hinanden om at gå videre til finalen. Og så venter der altså den sidste video den 23. december, som bliver finalen. Ellers er der ikke så meget at sige. Jeg håber, I vil følge med her over december måned. I må selvfølgelig meget gerne trykke subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Og ja, så ses vi jo bare i morgen til starten for den her juleklænder fodboldquiz 2023.